Present Ars. Anders, så er det nu. Present Ars. Kom nu. Nødt til at vente lidt, Anders. Ligesom du plejer. Sådan. Kom. Så kører vi. Husk nu, Bugge, du er væk, ikke også? Husk nu, Bugge, du er væk. Ikke kigge, Anders, det gør mere ondt. Jeg vil gerne bruge overhånd. Go. En lille femi. Kim, jeg tager. Vi er enige om, at det er venstre balle. Jeg slår først, og så er det dig bagefter. Det tager for lang tid. Så jeg kommer her. Så kører vi, Bjarne. Jeg kan ikke bruge helt af det. Ikke 100%. Kan man købe et slag for 100 kroner? Hvad snakker du om, Lynerup? Kim har sgu da ikke tænkt. 3, 2, 1. Kim er stille. Nej, det er venstre balle. Det er venstre balle. Så hvor hårdt kan man egentlig slå? Alle mand! Alle mand!